gamle Lasse Lassen. Lasse, vi sluttede over med en sejr over Rødovre. Hvordan synes du kampen var? Det var lidt op og ned. Jeg synes, vi startede rigtig godt ud. Spillede rigtig godt i første periode. Kom ud i anden og gå ned i tempo. Stoppe med at skøjte. Og kan du til Rødovre, de står bare aldrig med at kæmpe. Og det rammer også lidt. De kommer stærkt tilbage i kampen. Og måske mere på bekostning af, at vi går lidt ned i tempo. Men vi kommer selvfølgelig heldigvis tilbage i tredje, og synes jeg egentlig, at vi får lukket kampen godt af og kommer op i tempo igen. Men ja, alt i alt en god kamp, og det er 3 point, det synes jeg aldrig nej tak til. Og mange har snakket om, at vi mangler en rigtig målsluge, og så i dag så dukker Miller op og laver 3 kasser. Det må jo også være dejligt for jer, at han gør det, som han har købt til. Jo, helt sikkert. Det var Adam i dag. På lørdag kan det måske være en anden. Men det er vigtigt, at vi ved, at vi har mange, der kan byde sig til, og mange, der har troen på, at de kan gå ind og score. Adam spiller godt i dag og står de rigtige steder på de rigtige tidspunkter. Og så skal han ikke have meget plads for, at han scorer. Det er fedt for ham. Og fedt for os andre så også, ja. 2014 er ved at være slut. Vi ligger lun til og mangler endda en del kampe, især inde på egen bane. Ser du med fortrøstning fuldt frem mod 2015? Ja, det synes jeg. Jeg synes, at vi er inde i en proces, hvor vi har opadgående formkurve. Jeg tror, vi er på rette vej, så det er fedt nok, at vi har en del kampe tilbage også. Vi kommer ind i et rigtig ishockey-program nu med flere kampe i løbet af ugen, i stedet for at vi skal vente en uge ad gangen med at spille. Det bliver dejligt, at der kommer nogle flere kampe kontinuerligt, så vi ser frem mod 2015, og vi er fortrøstningsfulde. Og fyrværkeri i morgen, og et festfyrværkeri herude på lørdag mod Aalborg, det kan det ikke blive bedre? Nej, vi glæder os rigtig meget på lørdag. De kampe mod Aalborg, de er altid meget specielle, og vi håber selvfølgelig på, at der kommer masser af mennesker i hallen for at bakke os op. Så skal vi nok gøre vores for, at vi kan få en sejr mod dem og beholde 100. Godt nytår, Lasse. Selv tak.